startede jeg den. Hey. Jeg har faktisk startet den her gang. Yeah. Det er det mig, der løber. Yeah. Lad mig en tid som en retarderet fisk. Yeah. Jeg skal ikke kalde mig Morten. Morten. Det her var vi ikke kunne komme videre. Simon. Nej, jeg vil. Jeg har ikke gjort det. Run. Fish. Jeg skal tage din mikrofon tættere på munden, Mike, så man bedre kan høre dig, mand. What? Kom en fisk. No, der skal vi have sushi. How about yes? Du skylder mig stadig sushi. What? Stop. I don't give a shit. Eller din mor skylder mig sushi. Der er alle skylder dig sushi. Min mors kære skylder dig åbenbart. Følge dig, fuld. Det er fordi han lovede, at vi skulle på båd. Nej, han lovede ikke noget. Nå, det er mere unge, at det spørger Kasper, han prankede, hvad hedder det. Prøvede at vinde på båd. Ej, hvorfor går vi så langsomt? Fordi vi er nede i vandet. Det kan jeg ikke lide. Taste the rainbow, man. Nu ser jeg logisk. Ild i vand! Havde det været mere logisk, hvis jeg havde lavet en fucking regnbue? Ja. Jeg har overhovedet ikke fået noget nyt regnbueangreb. Jeg stiller level. Tillykke! Jeg bliver spyttet på en fucking... What the fucker? Tillykke, du har vundet Hamlet. Kom i! Ja! Kom til Mike! We can do it! Du må godt prøve at bruge den næste gang. Er der ikke engang mere der? Nej, altså... Når der kommer fjender, så prøv at bruge dem, den der mod dem. Hvorfor? Fordi den kunne gøre noget mod dem. Du skal ikke sidde og friske mig! Hvorfor er der sådan en glad fisk over det? Jeg tænkte, prøv lige at bruge den. Så er det bare sådan, what? Den er mærkelig noget. Det gør sgu ikke noget. Nu er det været. Hvor er det store vel fuck fisk. Nej. Åh, jeg elsker min snegl. Den er derby. Jeg bare sådan har valgt. Du ved godt, at sneglen gør dig langsommere, ikke? Gør den? Ja. Jeg læste lige på den, da vi var nede og skifte dyr. Fuck sake. Hvad gør den ellers? Jeg tror, den sådan beskyttede dig mere. Altså sådan din defense steg. Men den gjorde dig langsommere. Så den vil jeg ikke have. Det er i hvert fald ikke det bedste, du har kunne tage. Nå! Nej, virkelig. Der er Bob. Bubble! Hende fra Powerpuff Girls. Bubble. Billis. Og Blomst. Hvordan kan du huske dem? Hvordan kan du huske Billy? Hvad? Jeg kan ikke engang huske, hvad fanden jeg hedder. Hvad fanden har du taget af på? Et eller andet, der er åbenbart er lort. Skift våben. Prøv. Der er et våben mere der. Det er den, jeg havde før. No. Fuck's sake. No. I like big butts and I cannot lie. Riv! Æd dem alle flagermus. Au. Au. I am infinite. I am eternal. I am pink. Åh, jeg elsker, fordi så du Anonymous, deres første, hvad hedder det, deres første sådan march, hvor det var, de, hvad det, hvor det var, de sådan, hvad hedder det, fandt det hedder. Hvor er vi henne? Forget det i hvert fald. Hvor de først... Ej, men det gør der herovre. Det må være lidt sejt. Første gang, de lavede en protest, Anonymous, I gør. Så begyndte de bare at råbe af muligt lort fra nettet, sådan, long cat is long! Det stod der og råbte. Sådan 3000 mennesker stod bare long cat is long. Long cat is long. Og det er sådan en meme med den der kat der er sådan I am hvad fanden er det? Et eller andet I am eternal eller sådan noget sådan. I am forever. I am eternal. Dø, tak.
Kast dig! Run! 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 Væk! What? Hun er sikkert mere klam. Højst sandsynligt. Du har overhovedet ikke lagt mærke til os endnu. I knew it. I'm sassy. Oi. Jeg gør lige en skridt, det var sådan... Aaaaaaah. Peace, motherfucker. Jeg ved, hvordan hun angriber. Lige meget. Jeg finder ud af, hvordan hun angriber. Hun er giftig. Jesus Christ. Okay, jeg går efter skoen. Jeg kan ikke slå skoen. Jeg vil ikke slå hende. Oh, det er jo en slange. Oh. Ah. What? Du blev til en sten. Ja. What? Jeg blev til et hjertesten. Hvad den bliver jeg så til? Det vil jeg se! Jeg vil finde ud af det. Okay. Det er sådan, at hun gider at bruge sit angreb. Bare provokere hende nok til det igen. Okay. Blås dit hjerte, what? Kælling! Din sassy, den chicker. Get down hvorfor, to the ground. Hvorfor bruger du ikke dit rainbow power? Fordi det er så dårligt. Det skal du med ikke også. Sassy as fuck. Hendes øjne. Det er jo Medusa, trods alt. Jeg tror ikke Medusa var en kæmpe slange. Jeg tror, det var en kvinde med slangehår. Hun har slangehår, hende her, men... Ja, men hun er en kæmpe slange også. Jeg er ret sikker på, at det skal forestille sig at være Medusa. På en eller anden punkt. Ja, det er lige det, der overhovedet ikke virker, når vi står helt oppe i røven på hende. Der stikker hun også bare ned. Nej, det virker stadig heller ikke ordentligt. Se. Jeg har stået i lang tid, at blive slået. Au. Jeg dør. What the fuck? Jeg er langt endnu. Hvad er meningen med de her? Au. Fuck sig ikke, jeg har en. Støsker din kont. Yeah. Kom med, når hun bliver så stille. Jeg tror bare, der kommer sådan. Der kommer sten ned i røven. Kan vi smadre den? Yes! Hvad fanden? Nå, jeg fik den der. Jeg fik det her våben. Tillykke med din nye våben. Den er noget bedre. Det er ikke sikkert jo. Prøv lige at kigge på statsen på den. Den er god, hvis du bruger magi jo. Baller på den. Strange. Åh, du... Hvad laver du? Hvad lyder så fint? Full moon. Yes! Det er så rart, mig. Oh, sådan der. Tilbage. Aaaaaaah! What? Mike, det er fuldmåne! Oh, shit! Det er fuldmåne strong with this one. What? Seriøs? Gider du stoppe med... Au! Snap! Ej, ikke flere ting, der kaster sten efter os. Apparently, jo. Nej! Hvorfor skal den store gut jagte mig, ikke dig? Altså, no offense. Det var lidt nemmere ved at håndtere den. Ja. Ouch. Red Forest! Krimbo! Jeg vil ikke... Det er ikke fair. Hold for tæsk. Hjælp! Jeg prøver ikke. Gør noget! Okay. Så tager ham selv! Lige meget! Løb! Nej, ikke løb! Jo løb. YOLO. YOLO'en. Gad vide. Hey, han går bare med mig! Prøv lige! Gør noget! Skid. Ouch. I'm too sassy. I'm too sassy, eller hvad siger du? Ja.
Det kan være sassy, det bare være en stor bøf. Det hele går meget bedre, når du kan deale med alle de store, jeg kan bare stå og tæsk alle de små. Lad os fokusere på den, du tæsker. Okay. Au. Stop. Hjælp! Hjælp! Ah, sæt mig ned, sæt mig ned, sæt mig ned! Gør han også på en eller anden vis. Ah, shit. Vi kan gøre det, Mike. Tag en anden sneglen. Sneglen er virkelig irriterende. Vi kan godt gå tilbage næste gang, vi har mulighed for det. Ja. Tak. Så kan vi også lige få købt nogle flere ting hen. Ja. Kom tilbage! Boomerang, bitch! Fik løb! Han er en pussy, han løber. Åh, min boomerang gør dem sådan helt... Buff. Undtagen ham! Han er bare ligeglad. I don't give a fuck. Fuck it all. Fuck it all. Don't care about the help. Ah, sæt mig ned. Sæt mig ned, sæt mig ned. Hvor lidt til dig sammen, dig. Man går ikke rundt og bærer damer, din kæmpe klump. Er du snart døn? Nej. Jeg er ikke færdig. Fat det. Skal jeg lige kaste ham lidt ekstra gang? For helvede. Kom tilbage! Se lidt dig! Er du pushy eller hvad? Hvad er det? Jeg tror han er død nu. Tror jeg også. Whee! Hallo? Ja, lad os tage svampe! Vendi, vendi, der er et vum! Nej. Hvad fanden har du taget? Tak, så godt ud. Der er bare fest lige her. Apparently yes. Jeg føler mig omringet af alt. Brun banan. Kommer der bare flere og flere af dem? Nej, det var jeg har det hyggeligt. Jeg går herop. Hey, prøv lige vent. Banan. Moneter. Hvorfor er der så mange? Fuck! Giv mig! Giv mig! Nej, du våger på at dø, når der er sådan en kæmpe klump mennesker efter os. Ja, kom. Let's follow that guy! Hvad ved vi måske? Vi kan ikke komme videre, før vi har dræbt den. Okay. Fint med mig. What the? Stop! Kom du bare sådan en snemand! Jeg vil bare lige se, hvad folk lavede heroppe. Det larmede lidt. Og jeg tog min fætter med. What? Der kom en til. Nå, der kom en mere. Så jeg ikke. Det var sådan, what fætter, bror. Jeg er død. Han var der bare sådan midt inde i kampen. Vent lige, vent lige. Jeg skal lige genopleve ham. Jeg prøver lige vent, det gørs. Pause! Time out! Vi leger jo ikke nu, vel? Hvorfor kommer der så mange af dem? Fordi jeg dør igen. Gå væk. Og oh, much HP. Er det en fejl? Nå. Hvad så sagde jeg, hvor du Det er en intens kamp, det her, Mike. Ja. Ah, for pokker. Du gør det lidt mindre intens af at dø hele tiden. Du har det mistet flere healing potions, eller? Jeg har ikke flere. Du har tre, står der. Jeg har ikke flere. Har du brugt dem sammen? Ja. Tak. Så... Det er godt, når vi på et tidspunkt får lov til at tage ud og handle. Ja. Oh my god, er de ikke snart alle sammen døde? Okay, der er mange kontor. Jeg har stadig ikke lært det nye angreb, jeg fik. Douchebag. 100 på, at vi bliver angrebet. Jeg vidste det. Hvor lige fat noget, vi lige nakket 30.000 af jer, mand. Og så tænker I virkelig, at I kører 3 om 2.
Jamen, logik! Logik! Jeg hygger mig lige med ham her. Nu er han død, så er det ikke sjovt. Hvordan går det med dig? Fint. I believe I can fly. Hvad siger den? Rocks? Rocks. Swamp. Det er klogt. Jeg så betyder for, det er koldt. Nej, virkelig, nu skal jeg kæmpe flæk. Åh, musikken minder mig lidt om, hvad hedder det, om South Park. Ah, come on. Så fuck, var bare over et spil. Det var fucking godt. Get down. Jeg sidder fast oppe i luften. GG. Jeg vil gerne ned nu. Slå af, Sophie. Hold ham op i hjørnet. Det gælder om at trænge sin fjende op i en krog, Mike. Åh, oh, okay. Hvis du siger det. Men det gør jeg jo. Er du død? Han er ikke død. What the fucker? Åh, double! Wow! Wow! Ej, vi laver fodspor. What? Why so many snowmen? Ja, de kaster snibbold efter os, lad os få den nakket. Åh, oh, au, au, snibbold. Åh, oh, nej. Much pain. Such disaster. Yes. Dramatisk musik alligevel. For sake! Au! Hvad er det, Magalda? Dræb den der først! Lige meget! Red mig først! Så fik du alligevel lov til at prøve at redde mig én gang i spillet. Ja! Er de døde? Eller en? Prøv lige dø! Seriously? Run! Holy fat noget! Run! That one coin... Åh, prøv lige se! Nej, prøv lige seriøst, prøv lige se min, jeg ved det, mine coins! Hvor mange penge jeg har? 666! Ja, lad os snakke dem her. Check, check. Jeg ved ikke engang, hvor jeg er her. Jeg har sådan en ren fist herovre. Sophie! Jeg er ikke content nok på, fordi de kaster snibbolde. Op! Du er even snowball, bro. Jeg er nede! Mike! Prøv at se. Hvor er du? Ja. Skynd dig! Prøv lige færd ned. Skynd dig, skynd dig, skynd dig, skynd dig, inden vi dør. What? Nej! Jeg er god! Nej! No! Er det ikke en god opklæring? Ja. Så er det en af hver. So close! So close!